hvor er det bare fuldstændig fantastisk, at Hotel Koldingfjord endnu en gang bliver Danmarks bedste venue. Det er tredje gang i streg og fjerde gang på 5 år. Det skyldes 100% et dedikeret stab af medarbejdere, som hver eneste dag yder vedkommende personlig service til vores gæster og skaber værdifulde relationer. Vi har samlet en stribe kommentarer fra vores gæster, og dem synes jeg, I skal høre her. Det har været en særdeles positiv oplevelse at afholde et dagsmøde på hotellet. De skønne rammer understøttede på fineste vis mødets formål. En kunde siger, tusind tak til alle for et skønt ophold i forbindelse med afholdelse af vores arrangement. I er fantastiske, altid klar med hjælp, uanset udfordring. Som kunde er det bare en fornøjelse. En anden kursusleder skriver, alt fungerede, et virkelig nærværende personale og fantastiske fysiske rammer. Og en anden kunde skriver, smukke omgivelser og bygninger, godt værelse med alt, hvad jeg havde brug for, lækker forplejning, løbende gennem hele dagen og venligt kompetent personale. Et andet eksempel. Det er altid en fornøjelse at opholde sig på Hotel Koldingfjord. Jeg glæder mig til at komme tilbage. Personalet er smilende, serviceniveauet er højt, værelsen er dejlig, her er ro, fred og lækkert mad. Uden mad og drikke, du er helten ikke. Fedt, vi har glade gæster på Hotel Koldingfjord. Men alt det her, det slutter jo ikke her. Vi fortsætter med udviklingen af Hotel Koldingfjord, og vi træner hver eneste dag. For vi vil nemlig hellere tæmme en vild laks, end puste liv i en død sild. Flot arbejde.